se det? Hvad lige mere? Ligger hun af? Mhm. Jeg kan næsten ikke se en føle. Hvad er den der lille prik? Kan du se den lille prik, hun har under buen? Det er der, hvor æggene de kommer ud af. Prøv at se. Nu gør hun det igen. Nu kommer der æg ud af moren. Hvor sødt det var. Lille babyer. Og så kommer faren, kan du se, nu kører han ned over æggene bagefter. Nu befrugter han æggene. Med sine finner. Mhm. Der er finner lige. Så, nu lægger hun flere æg. Hvor mange æg? Jo, egentlig. Helt op til 500. 400. Mellem 200 og 400 æg. Det er godt nok mange små babyer, hva'? Ja. Gør de det i rækkefølge? Ja. Du ser først, så lægger hun nogen, og så kører han henover, og så gør han sådan, så der kan komme små fisk ud af dem. Ja, så ser du, at han befrugtet æg. Ja. Nu tror jeg, hun tager en tur til. Det gjorde de begge to vist. Mhm. Så. Er hun nu færdig med? Nej. Hun lægger flere æg nu. Jamen lidt, må jeg så ikke se æggene? Jo, men hun skal lige have lov til at være færdig. Så, nu lægger hun nogen. Kan du se æggene på stenen? Ja. Nej, det kan jeg ikke. Han gør sådan, at man ikke kan se æggene. Ja. Hvorfor glæder de sig så stille? Det er fordi, de kommer lige nu lægger hun æg igen. De blev aldrig færdige. Oh. Så får drikker vand, ikke? Hvad? Nu kan jeg se æggene. Mhm. Det er ikke fået mange endnu. Er der ikke ret mange endnu? Nej. Det ligner lidt deres finner, men det er ikke. Nej, det er lige nedenunder finden. Der har de den der, det rør, hvor hun lægger æggene. Og så har han også et rør, han lige kører henover bagefter. Så der kommer liv ind i æggene. Den lille af moren, ikke? Ja. Den store far. Mhm. Nå. Og se så flot gule de er lige nu. Hvem? Fiskene. Er de ikke flot gule? Jo. Æggene er også fine gule. Mhm. Far, hvorfor er det ikke klar til aftenlyset? Og vil jeg ikke lige skifte lys på dem, når de er lige ved at lægge æg. Jamen, hvor skifter man lige lys? Hvorfor? Hvor skifter man lige lys? Gør jeg over i den anden side. Der er en, der prikker med halen opad. Mhm. Opad der ved siden. Der er en, der prikker med halen. En af de nye maller. Ja. De prikker med halen. Mhm. De er opad her, og så er der en, der prikker med halen. Ja. Og så må jeg komme ind i sengen. Jeg er træt. Ja. Gå der bare ind i seng, skat. Skal ikke gøre. Ja, men er det en lille sort knap? Mhm. Godt, du siger bare, hvis